den er guld værd. Normalt skal lystfiskere have hænderne langt fra hinanden for at fortælle om deres bedste fangster. Det behøver Jakob Schumann ikke. Den var ikke større end sådan her, og så var den rund. Den meget specielle fangst kom i Storstrømmen i søndags. Ikke en eneste fisk gad at byde på, så Jakob Schumann lod tankerne og blikket drive, og pludselig fik han øje på noget på havbunden. For mig der lignede det en urrem, og så tænkte jeg, den tager jeg sgu lige med fiskekrogen. Og så fiskede jeg lige ned med krogen og fik den. Genstanden viste sig at være en ring af guld. Så alt hvad der er metal, det ruster i saltvand. Og det her, det var funklende nyt. Den forgyldte lystfisker afleverede straks guldringen til det lokale museum. Jeg synes, det var utroligt spændende. Altså, jeg har ikke nogensinde fået indleveret danfæ af den her karat. Den 150 gram tunge ring vurderes til at være fra den tidlige vikingetid. Altså, man kan jo godt se, det er jo ikke guldhornene. Men altså, det er måske heller ikke solvognen, men trinet derunder. Nu arbejder museet på at lave en udstilling med ringen, mens Jakob Schumann kaster snøren ud efter nye sejre. Hvad er egentlig sjovest, at fange guldringe eller ørder? Ja, det er nok ørder. De trækker lidt mere i krogen. Og fundet eller fangsten af guldringen her ved indbringen den sydsjællandske lystfisker en dusør på mindst 10.000 kroner.